Tjener, vil de være sød og smage på min suppe? Hvorfor skal jeg det her? Tjener, bare smage på min suppe. Hvorfor skal jeg det her? Er der noget galt med den? Bare smag på min suppe. Jamen, er den for kold, eller for varm, eller hvad der galt? Nu bare på min suppe. Er den dårlig? Er den for gammel? Er den for meget salt i? Bare smag på min suppe. Okay, men hvor er skeen henne? Hvor er den?